Hej og velkommen til. Jeg er Pau Mathiasen. Jeg har forladet Fahrenheit, og ved min side har jeg Lars Kramhøft. Og det har jeg, fordi at vi netop har udgivet bind 2 af hans stribetegnelse Byens Lys, som er her og udkommer i slutningen af maj. Og det er en stribe, som kører i Dagbladet Information. Og sidste år, der bragte vi det første års striber. Den starter i 2022. Og den aktuelle udgave, det er alle striberne fra 2024. Så jeg vil lige starte med at spørge dig, Lars. Byens Lys handler jo om den unge mand, Jacob Jensen, der har forfatterdrømme og tager fra det mørke Jylland til København ind til de pulserende storbyliv og kulturliv. Og kan du lige sådan skitsere op, hvor er vi henne i den her stribesamling? Jamen altså i den nye samling Byens Lys, der starter det faktisk med, at Jacob han kommer tilbage til København efter at have tilbragt jul og nytår i sin fødeby Nørre Bøllum, som vi så i den første samling. Så han kommer tilbage til København i starten og bor så på sofaen hos sin gamle flamme Ditte og Dittes kone Daniela og deres non-binære barn Sam og Sams sidekick-kælegris Peter Singer, som de befriede fra en svinestald i det første album. Og Jacob han skal jo så igen i gang med at finde værelse eller lejlighed. Og den her gang der bliver det spændende, fordi han kommer til at flytte ind hos sin veninde Aisa og hendes familie ude i Tingbjerg. Og det falder så sammen med, at regeringen beslutter, at kuren mod deres elendige meningsmålinger, det er den gode gamle socialdemokratiske traver med at lade os smide indvandrerne under bussen. Så de ruller ghettopakken ud, og det går jo hverken værre eller bedre, end at den bolig, som Jacob så lige er flyttet ind i, den skal rives ned. Og der kommer så en folkelig opstand, en folkelig modstand mod det, som Jacob faktisk bliver lederen af. Byens Lys er jo en samtidssatire, kalder det, og selvfølgelig er det en satire, samfundskritik. Men den er jo også sjov, det er jo derfor, det er en stribe, eller en humorstribe. Du har jo tidligere udgivet en del bøger, også på Fahrenheit, noget frygteligt at lige vil ske, og Husvild. Men hvordan er det egentlig at skulle være sjov 300 gange om året, når man laver en dagstribe? Ja, altså jeg vil sige, det er... Dels så er det noget med at tage en dag ad gangen, og så samtidig også have blik for det lange træk. Fordi Byens Lys er jo på den ene side, så er det sådan en traditionel gag-a-day-stribe, hvor der er en joke hver dag. Men samtidig så er det jo også en stribe i den tradition fra sådan noget som Gasoline Alley og Doonesbury, hvor det er en lang historie, hvor der er en udvikling over tid. Så faktisk så handler det meget for mig om at tage historien først. Altså jeg har egentlig meget fokus på at fortælle historien, og så lade historien og karaktererne være det, der afføder jokesene. Så jeg har ikke sådan entydigt fokus på sådan hver dag, nu skal jeg finde på en joke fra bunden af. Det er mere, at jeg har en idé om, hvor skal det bevæge sig hen, og så hvordan reagerer de her karakterer, og hvordan spiller de op mod hinanden, og hvordan afføder det så nogle sjove situationer, som kaster nogle jokes af sig. Og så kan man jo også arbejde med idéer på den måde, at man ligesom siger, den her uge, der handler det om, Jacob får en ny tandbørste. Hvad er alle de sjove situationer, vi kan lave med en ny tandbørste, for eksempel, hvis der er en uge med et bestemt tema. Men hvordan, i og med at det er jo en stribe, der kommenterer på tidsånden, hvordan finder du stof? Går du rundt med en notesblok i din taske hele tiden? Ja, det gør jeg jo faktisk, men man kan sige, det er jo ikke nok bare at observere. Jo, altså en del af det er selvfølgelig at se en masse nyheder, og jeg bruger også mere tid nu på at se nyheder og aktualiteten, jeg gør på at læse tegneserier faktisk. Men det er jo ikke nok, fordi det er også noget med at finde der, hvor der er en eller anden krog i det. Og med en krog, der mener jeg ligesom der, hvor der er en konflikt, eller det kan også være noget, der gør mig vred, et eller andet jeg føler noget for, eller det kan være noget, hvor der er noget hykleri, for eksempel, som man kan tage fat i. Fordi man kan sige, en rendyrket helt er ikke sjov, og en rendyrket skurk er heller ikke sjov, men en hykler er sjov, fordi så har vi en, der siger en ting, men gør noget andet. Og et godt eksempel på, hvordan jeg har brugt det i den nye stribesamling, det er for eksempel der, hvor Don Jensen,
Jakobs biologiske far dukker op. Han er jo sådan en karakter, der er blevet hentet lidt til i den første samling, men i den nye, der opsøger Jakob ham og møder ham. Og det viser sig jo, at Don Jensen han er blevet kåret som årets erhvervsmand, fordi han har den her miljøvirksomhed, hvor han har bortskaffet 4.000 tons radioaktivt atomaffald ved begravet uden for Randers. Og det er jo så inspireret af Nordic Waste-skandalen, som man måske vil kunne huske fra sidste år. Ikke? Så på den måde der får jeg ligesom kombineret både noget historie i Stribens univers, med noget, der er sket i virkeligheden. Og så dukker byrådet så op, som er blevet selvlysende og radioaktivt. Og med det hele det, der har vi jo så Jakob Jensen, som går rundt og observerer og forsøger at skabe sig et nogenlunde tåleligt liv, hvilket jo mildt sagt ikke lykkes. Hvordan, du har jo ham inde på livet, fordi han er den gennemgående figur i Striben. Hvad er dit forhold til ham? Jamen, der er jo meget af mig selv i Jakob, ikke? Men når man laver sådan en stribe, så er det jo også altid noget med, at tingene skal overdrives. Og så har Jakob jo nogle bestemte sider, som jeg ligesom vender tilbage til at hive frem. For eksempel så er han er meget stridbar. Han er ligesom altid parat til at komme op og hisse sig op over et eller andet social uretfærdighed, men især hvis det er noget, der går ud over ham selv, ikke? Så han er sådan en figur, hvor jeg kan putte noget af min egen sådan retfærdige harme ind, og så kan jeg også få min egen dobbeltmoral og mit eget hykleri med, fordi jeg kan jo godt selv se det nogle gange, samtidig med at jeg også har dyb sympati for den her vrede, som han føler, ikke? Og fordi at jeg har været ude på så meget den samme rejse som ham, så kan jeg jo også huske mange af de samme kampe der. Jeg har jo selv været igennem det der med at søge lejlighed og søge bolig i København, ikke? Så kan jeg huske, hvordan det er. Nu er det blevet lidt nemmere at se det sjove i det, fordi det er kommet på afstand, ikke? Men altså, jeg kan også godt huske, hvor hårdt det var. Ja. Altså noget af det, som der også er et tema i byens lysstriben, og det handler også igen om Jakob, det er jo det her med, at han kommer ind med firtoget fra den mørke provins og kender ikke rigtig koderne i det københavnske kulturliv, og selvfølgelig heller ikke på boligmarkedet. Er det også noget, du oplevede, da du selv flyttede til København for x antal år siden? Ja, altså jeg kan jo i hvert fald huske at gå rundt ude i Hvidovre og høre P1 og gå og føle mig enormt indbrændt over overhovedet ikke ligesom at føle, at mine problemer eller min kamp var repræsenteret i den her debat, ikke? Og den måde, der blev talt om tingene på. Og så er det selvfølgelig ekstra tydeligt, når man kommer udefra, når man har kæmpet med nogle problemer, som man ikke rigtig synes er repræsenteret. Og så altså, er der jo sket det sidenhen, at nu har jeg job på Information, ikke? Og har flyttet mig enormt meget fra der, hvor jeg var, da jeg kom hertil. Men det tager med lang tid at vende sig til den forandring, fordi når man en gang har været underdog og været udenfor, så er det rigtig, rigtig svært at vende sig til noget nyt. Altså, man kan godt stadigvæk gå og føle sig lidt som en hund i et spil kejler, når man ikke er født ind i det, tror jeg. Altså, jeg tror virkelig det der med, når man har gået rundt som sådan en bums fra underklassen og følt sig som den dumme og den dårlige, det sidder virkelig under huden på en. Man kan måske sige, at Jakob Jensen er flyttet fra Nørre Bøglum, men Nørre Bøglum ikke flyttede ham. Nej. Lige her til sidst, så kan du løfte sløret for, nu handler det selvfølgelig, den udgivelse af det er alle 2024-striberne, men den går stadigvæk hver dag, hver ugedag, hver dag i Information, hvad der kommer til at ske med ham det næste stykke tid hen over sommeren. Ja, altså den måde, som jeg egentlig laver striben på, det er, at jeg prøver altid ligesom at vende tilbage til status quo. Så det er sådan lidt ligesom i Doctor Who, hvor en gang imellem så nulstiller den lige, og så kommer der nogle nye companions ind. Der er selvfølgelig også nogle karakterer, som bliver ved med at vende tilbage, men altså det der sker, det er faktisk i den nye samling, der får Jakob jo en kæreste, som han elsker meget højt, især fordi at hun har en toværelses lejlighed på Nørrebro. Og det parforhold, det fortsætter så ind i det nye år også, og der kommer bestemt også nogle udfordringer i forhold til det. Og
det er især det, der bliver spændende at følge, hvordan er det for Jakob at være i et parforhold, og hvordan klarer de, hvis de klarer det, de udfordringer, det er at være et par, som er meget forskellige, og især fordi Jakob er så egoistisk, som han er, så giver det nogle problemer. Det glæder vi os til at læse om, ikke bare i avisen, men også i 2025-samlingen, der kommer forhåbentlig til næste år. Yes. Tak for samtalen. Selv tak.